Kæft, hvor er der mange mennesker. Så sidder vi her, studenter med fremtiden foran os. En fremtid, der rummer så ufattelig mange muligheder. Så mange muligheder, at det kan virke overskueligt, endda farligt. En kæmpe afgrund af muligheder. Det er, hvad fremtiden rummer for os lige nu. Men vi har intet at frygte, for fremtiden er ikke noget, vi træder ind i. Fremtiden, det er noget, vi skaber. Vores fremtid ligger på vores fødder, og vi har muligheden for at forme den præcis, som vi selv ønsker. Og fordi jeg er så glad for at holde tale på engelsk, så har jeg tilladt mig at med til et engelsk citat. You have brains in your head, you have feet in your shoes. You can steer yourself in any direction you choose. You're on your own and you know what you know. You're the one who decides which way you go. Nogle af os ved allerede nu, hvad vi skal. Nogle af os flyder bare med strøm og ser, hvad der sker. Nogle skal starte på et eller andet helt usandsynligt klogt direkte efter ferien, og andre de skal ud og redde verden, eller måske bare lige starte med at redde deres egen økonomi først. Nu hvor vi for alvor har chancen til at finde os selv. Hvad er det, jeg vil? Hvad er det, jeg kan? Hvad er det egentlig, vi vil? Hvad er det, vi kan? Det vi skal i første omgang, det er blæse på alle de andres forventninger, og så bare følge vores egne drømme. For fremtiden tilhører dem, der tror på skønheden af deres egne drømme. Lige nu ser jeg sikkert nogle stykker og frygter, at jeg kommer til at vælge noget forkert. Hvad nu, hvis jeg tager en forkert beslutning? Den her flygtige idé om, hvad fremtiden er, hvordan påvirker jeg det? Bare roligt. Der findes ikke forkerte valg. Kun interessante omveje. Hvis du møder en vej uden udfordringer, fører den alligevel ikke nogen spændende steder hen. Livet er fyldt med valg, og for hver det eneste valg, vi tager, fravælger vi 100, jeg vil sige 1000 ting. Men bare roligt, for hvis du følger hjertet, så kan det ikke gå helt galt. Og hvad vi end skal nu, læse matematik, biokemi, medicin, filosofi, historie, psykologi, international økonomi, samfundsvidenskab, til tandlæge, arkitekt, lærer, pædagog, like globetrotter, redde sultne skildpadder på Gibraltar eller katte i Rom, eller hvad I nu har af planer. Så er én ting ganske sikkert. Vi kan gøre det med en vidsthed om, at vi ikke er helt alene i verden. Bare kigge omkring. Hvad enten den der smilende tosse ved siden af jer er 100 på, hvad de skal i fremtiden eller ej, så er det i hvert fald fuldstændig lige meget lige netop det øjeblik. Lige nu handler fremtiden ikke om bøger og eksamener og karakterer og job og familie og fremtid i det hele taget. Ja, lige nu handler livet om fest og ballade eller druk og bord, eller hvad du vil vælge at kalde det. Lige nu handler det bare om at have det helt usandsynligt sjovt, og så kan alle bekymringerne komme senere. Her sidder vi så i en kæmpe flok. Lidt over 200 skribenter, lidt over 200 historikere og lidt over 200 demokrater. Men I må ikke tro, at vi er over 600 indtil videre, nej. Tilsammen er vi blot lidt over 200 studenter fra CG.